Som det er den mandiel her, og velkommen tilbage til endnu en super fed video. Vi er på min kanal, og ja, baby, i dag spiller vi Roblox, vi spiller Destruction Simulator. Og der er nogle ting, vi skal tjekke ud som det første i dag, fordi der er nogen, der har givet mig nogle koder, så dem tjekker vi ud lige om lidt. Men der er også en, der har sagt til mig, at den her Black Hole Pack, der fulgt en taske med, og det er ikke sådan helt sikker på, er rigtigt. Det kan sagtens være, det er det. I kan se, det er den bedste Infinite Storage, den koster 800 Robux. Men jeg synes altså ikke, jeg kan se nogen backpack, der fulgte med til den, vi har her. Det synes jeg altså ikke, jeg kan se. Lige nu har vi jo... Det er den der, vi... Det er denne her, vi har. Og så kunne vi... Så skal vi have 3,5 millioner for at købe den her. Vi skal have 5 millioner for den her. 5 millioner for den. Og så har vi altså også Infinite Storage Backpacken til 800 Robux. Mm-hmm. Så jeg kan altså ikke se nogen taske, der skulle være fuld med den her pakke. Okay, lad os prøve at se her. Det vi så gør... Det er, okay, det er væk nu. Fedt, mand. Der er flere, der har skrevet til mig, at vi kan skrive level up hype. Expired, okay, er der flere koder så? Så er der en her, der hedder update one hype. Virker den? Redeemed, okay. Lad os prøve at se, hvad den hjalp. Sidste gang var det højeste, vi kunne komme op til, det var jo... level 36! Var vi også det sidste gang? Det kan jeg slet ikke huske. Jeg ved, vi var inde ved 25'erne, ikke? Og vi var inde ved den her. Okay, den har vi været inde ved. Så spørgsmålet er... den blev redeemed. Okay, men ja, vi er ikke komme videre end dem endnu. Nej, det er vi ikke. Okay, fair nok. Super fint. Det er så fint, du. Det er ingen problem. Der er ingen problem. Alien han smadrer. Nu skal jeg bare se her. Fordi jeg kommer ind med den her bombe, ikke? Og så siger vi bare... Kabow! Og jeg går lige ud og venter, fordi jeg vil ikke springe til luften. Hallo? Skal jeg være herinde, før det sker, eller hvad? Jeg hjælper lige til med den her. Okay! Så tror jeg nok lige, vi samler sammen her. Fy for den lede fede, siger Alien bare. Bam! 57.000 klodser lige ned i foret. Bam! Okay... Så bliver det level up det her, men det er 100 p. Og der kunne lige skelettet tilbage på den der. Vi tager også lige den der. Ja, yeah, ja. Og så kan vi sælge allerede. Det vi skal spare sammen til, det er jo en endnu bedre task i dag. Fordi alle ved, at en bedre task, det gør, at der kan være flere monetas i. Oh ja. Skal vi lige kigge, om der kommer noget nyt i shoppen her? Det er der ikke. Vi har købt... vi har Black Hole Packen. Det giver ikke så meget mening at købe Nuclear Packen. Fordi den må nødvendigvis være betydeligt ringere end Black Hole Packen. Mhm. Alene på grund af, at der er en Robux-forskel. Vi kan købe storage-ting, men jeg tænker, det venter vi lidt med, til vi har opgraderet vores task til strækkeligt selv. Ellers så bliver det bare alt for sindssygt, mand. Men det første, jeg vil gøre, at jeg vil rette ind i fængsel og sige, at jeg hører nogen, der skal brydes ud. Og så siger de, ja tak, siger Alien, okay. Men jeg kan godt være, at I dør i processen. Og jeg glemte at ødelægge facaden. Værsgo. Bum. Ses fængsel. Jeg vil med det. Jeg vil med det. Det vi skal godt. Allerede level 38. Så skal vi sådan set bare have låst op for... Skal låst op for det næste niveau, hvor vi kan komme ind og smadre ting. Det bliver så godt, hvis vi får gjort det. Jeg tror muligvis også, den kode, som kunne hjælpe mig på vej, som folk har skrevet til mig, at den muligvis bare har lukket op for ting, vi allerede havde. Måske var det at låse op til level 30 eller sådan noget. Og der var vi jo forvejen, kan man sige, så den kan ikke rigtig hjælpe. Okay. Sådan der. Så har vi altså 1,9 millioner. Vi skal bruge bare det 3,5 millioner, vi skal bruge. Jeg tror, det var. Jeg har tænkt på, det var. Lad os se en gang. Vi kunne lige gå ind og hjælpe lidt herinde, fordi den planet derovre, den mangler altså lige sådan ordentligt skyder der. Lige bam, bam. Ses rumraket her. Sådan det. Ses. Jeg fik ikke så meget ud af, faktisk. Nu skyder jeg lige op på UFO'en og den der derovre. Så får jeg begge to. Nej, det gør jeg så ikke. Vi har 39, venner. Level 39. Hallo, bombe. Du tager den der, så hjælper jeg lige med UFO'en her. Væk til den. Og jeg skal lige tage den derovre. Lige tage resten af den der. Ja. Yeah. Hvad med... Så skal vi også lige have den der. 100 p, vi skal have den der. Jeg skyder lige op på den her. Smuk, venner. Vi har 2,4 millioner Tobias'er herinde nu. Sådan, Tobias. Tobias er sikkert totalt OP til det her også. Hvem ved? Jeg mener, at vi har spillet med Tobias før herinde.
Og der var Tobias, der rullede han bomber ind i bygningerne, og så var de bygninger, de havde ikke en chance, altså. Det havde de ikke. Okay, det vi gør. Jeg er ret sikker på at placere en bombe øverst op. Det var de, der var allerbedst herinde. Nu skal jeg se her. Jeg skal have en bombe lige her. Jeg er ret sikker på, at det var godt. Lad os lige prøve at stå her og kigge. Okay! Ja, så er den bare væk, den der. Det vi så gør. Vi gør det her også. Aha. Det er mega nice. Ja, det var rimelig godt lavet, det der, vil jeg sige. Så siger vi bare farvel til den der. Vi er level 40 nu. Okay, vi fylder lige vores taske op her. Og går over og sælger. Vi kunne eventuelt lige smide en bombe lige her. Sådan der. Og så lige fjerne den der selv. Smukt. Så har vi altså 2,9 millioner. Jeg er ret sikker på, at det var 3,5, var det ikke? Jo, det var 3,5. Vi kan også spare til 5. Mhm. Det finder vi sådan lidt ud af. Hvad vi har mest lyst til. Men lige nu skal vi hen og tjekke level 40 ud. Fordi level 40, det... Men altså, jeg ved, kan jeg slet ikke huske, hvad der skulle være hen ved level 40. Men I kan jo nok se, det lakker mod enden hernede. Så på et eller andet tidspunkt, så burde vi have låst op for dem alle sammen. Og når vi gør det, så bliver det fedt. Lad os prøve at se, det er den borg derovre, vi skal ind i nu. Lad os prøve at se en gang. Denne her. Level 40 required. Så det er altså den her borg, vi skal ind i. Okay, vi starter med at springe porten op. Og så ser vi, om der sidder nogen derinde og kigger. Okay, porten er åben. Så kan vi sådan lige rende ind her, og så kan vi lige lave en bombe mere lige ind i tårnet. Yeah. Smukt lavet af Alien Gaming, så fjerner vi lige den mur der også. Ah, men altså, det er smukt. Og så kan vi lige smide en lille bombe herover også, fordi det er meget godt, hvis man lige gør. What, der er en vulkan derovre. Damn, det glæder mig meget til at se. Okay, vi er altså tæt på at have til den der... Vi er tæt på at have til den der, der har på 360.000. Jeg vil næsten hellere spare til den, der har 500.000. Fordi så når vi sælger, så kan vi få 1 million stakater. 1 million stakater. Tobias, man står der. Tobias, han prøver at springe i luften her. Tobias, det er sådan, det man gør, ikke? Sådan, man gør. Man springer, det er sådan i luften. Præcis. Der var noget lag der. Okay, sådan er det. Der står også, at det her kan lagge sådan en lille smule. Okay, den næste, den ser også meget cool ud. Man, jeg er mere... det er det der Brick Battle. Kan I huske, vi spillede det? Jeg glæder mig meget til at komme til vulkanen. Det skal altså ikke være nogen hemmelighed. Og så langt er vi altså heller ikke fra at kunne komme til vulkanen. Jeg smider lige en bombe, så vi er helt klar, når den også er klar. Ja, baby. Smukt, manner. Prøv at se, Tobias. Det er meget vigtigt, at vi smider bomber her. Sådan der. Ja. Yeah. Virkelig, virkelig flot. Og så kan jeg jo lige skyde toppen af den der, fordi det er rigtig god til. Jeg er gået til at skyde toppen af bygninger, der var lille. Det er en mærkelig sport, men det er altså en sport. Det kostede mine forældre mange penge, der var lille. Da jeg gik til det, ikke? Men altså, det har jeg altså. Så ja, sådan er det. Lad os komme videre ned. Smadre en ny runde her. Det skal nok gå godt. Jeg tænker, det godt kan betale sig lige at gå ind og tage... den her inde på level 35 først. Muligvis skulle vi måske lige springe lidt til, at jeg er level 45, så vi kan se den også. Det kunne være ret nice. Så jeg samler lige noget XP her. Skal jeg bare se. Samler XP her. Det bliver jeg altså glad for, det her. Ej. Nu har vi altså råd til den taske, som koster 5 millioner. Vi er ikke helt i mål med at være level nok lige nu, men nu har vi altså plads til 5 millioner stykker bricks i vores taske. Og det bliver sindssygt godt. Det bliver helt vildt, altså. Men man kan sige, hvis man kan lave 5 skud, hvor man får over 100.000 blokke hver, det vil altså ikke være dumt. Prøv lige at gå ind her. Jeg har sprunget halvdelen af pyramiden i luften lige før. Nu kan jeg springe den anden halvdel i luften, og så kan vi gå over til level 40 igen. Og forhåbentlig har vi snart, kan vi snart tage den næste her. Det bliver sindssygt godt. Prøv at se her, mand. Vi har allerede 162.000 blokke i den her. Damn, det vælter bare ud over det hele. Sindssygt lækkert. Og så må man så sige, der er den her bane jo sådan mere eller mindre ved at være smadret. Så kan vi passende gå over til borgen igen. Det vigtigste ved borgen er jo, at man springer hjørnet af her. Prøv at se, jeg springer hjørnet af her. Og så skynder man lige at springe det hjørne af derovre. Sindssygt godt lavet. Ramte jeg overhovedet den her år? Ja. Jeg lavede 44. Og nu har vi 321.000 stykker af de her sådan, bloks i vores tasker. Det er mega godt, mand. Okay.
Prøv at se her. Nu springer vi den her. Ja, ja. Det bliver altså virkelig, virkelig, virkelig godt. Ej. Vi har næsten fyldt vores taske ud. Det vil sige, så får vi altså 1 million stakater, når vi går over. Kom så her. Ja, så skyder vi lige hjørnet af derovre, ikke? Og så burde den her taske altså være fyldt. Sindssygt lækker, mand. Det er 1 million, vi fik der. Vi fik 1 million, mener. Det vil sige, at vi skal kun fylde den her bare 10 gange eller sådan noget. Så har vi da lige råd til en endnu bedre task. Det bliver da for vildt. Og vi er altså forholdsvis tæt på at kunne være level 45. Det må jeg jo altså bare sige. Og så kan vi komme ind og springe den der i luften. Jamen altså, det bliver så kong godt. Jeg er helt klar til den her. Prøv at se. Jeg er så klar. Kom så. Yes! Vi nåede lige. Fedt, manner. Og så glæder jeg mig meget til det her. Jeg placerer den sådan helt inden mod her. Hvis det kan være for noget af muren med, måske. Får vi lige se. Ja, smukladet. Og så får vi lige det flag der, ikke? Det flag havde alligevel næsten 30.000 klodser i sig, ikke? Ja, det er heller ikke at kæmpe sig af, må man sige. Væk med den derovre. Ja, ja. Smuk. Og så lige en lille bombe her. Og så lige en lille gun derovre. Ja, level 45. Lad os. Okay, vi kan så ikke fylde den helt op, men vi kan skynde os over her. Og så kan vi kigge. At vi har nogle biler. Herinde har vi en fin bygning. Der ser vi, hvad der sker, hvis vi placerer en bombe der. Hvor meget bygning vi kan smadre. Ja, vi har muligvis hjulpet bygningen sådan lidt på vej, og helikopteren falder ned der. Okay, helikopteren, den er bare en solid masse simpelthen. Det vi så gør nu, vi placerer en bombe hernede. Mhm. Okay, der sprang vi den fuldstændig i luften. Det skal vi så meget prøve igen, den der. Jeg håber måske, den er i gang med at blive genopbygget, mens vi er på vej derned. Det er ikke sikkert, at vi har smadret nok til, at den bliver genopbygget, men det var altså virkelig nice lavet, det der. Først lige spring bygningen af, og så lige hjælpe den med at springe helt i luften til sidst. Det synes jeg lige, altså. Det er god stil. Jeg ved ikke, hvorfor det er god stil. Men det er altså god stil. Okay, vi har sprunget den bygning fuldstændig væk. Det vi så skal gøre, vi skal sætte en bombe hernede, ikke? Elins bombekursus. Han har åbenbart gået til bombe, da han var lille. Altså her. Sådan her. Yeah! Super vild. Så falder den der simpelthen sammen. Vi har lavet en ny bygning. Prøv at se, den står rigtig fint. Så kan man så gå hen på sin nye bygning, og så kan man placere den her, ikke? Den stod faktisk. Prøv at se, det er en perfekt bygning. Vi har lige barberet noget af den. What? Vi har lavet endnu en ny bygning. Prøv at se. Damn. Det er for vildt, det der. Den her skulle gerne tage det meste af den nu. Damn. Kan vi lige tage top med den der? Ses top. Så burde den her altså... Ja, fint. Så fik vi den der. Jeg var rimelig godt sprunget af Alien Gaming, det der. Lad os prøve en ting. Fordi vi kunne jo gå ind i midten af bygningen her, ikke? Og så placere en bombe. Mm-hmm. Og så lige placere en bombe, og så se, hvad der sker derinde. Ja, vi ved jo godt, hvad der sker, men... Jeg kunne virkelig godt tænke mig, prøve at se, at vi kan gå ind i bygningen. Så den kan gå fra etage til etage. Det kan vi, okay. Så går vi op sådan cirka i midten af bygningen, og lægger en lille bombe. Skal vi se, er det... Vi kan ikke zoome ud. Vi siger, det her midten af bygningen, ikke? Så ser vi, hvad der sker. Okay! 113.000. Hov, helikopteren bliver derop. Skal vi hjælpe den? Værsgo. Så er den også væk. Hvor fedt, mand. Kan vi gå op i bygningen i den her? Ja, de bruger den også. Kan vi komme højere op end det her? Okay, det virker ikke sådan. Det vi så gør, vi placerer en lille bombe her. Så ser vi, hvad der sker. Smuk. Den bygning bliver i luften der. Fedt. Så sælger vi det bare. Intet problem, mand. Kein problem, altså. De ringer. Alien smadrer. Ja, den klinger ikke helt godt. Den arbejder vi lige på. De ringer, vi springer. Sådan noget. Det må være sådan noget, vi prøver. Og den her over, ikke? Den hjælper vi lige lidt på vej derovre. Småkage. Okay. Prøv lige igen her. Fik vi også lige bilerne med. Den her har vi ikke smadret, men ved du hvad? Det hjælper vi lige med den bombe der, ikke? Så smadrer vi basen. Det burde være smadret. Nu burde den være helt smadret, ikke? Ja, yeah, vi smadrer den fuldstændig. Okay.
Okay. Lad os prøve at se det næste, vi skal låse op for. Det er en level 50 herovre. Og der er vi altså alligevel noget XP fra. Det er så en vulkan. Åh, jeg vil helt vildt gerne springe vulkan i luften. Helt vildt gerne. Okay. Jeg tænker, at jeg bare går og graver noget XP sammen, og så prøver vi at se, om vi kan låse op for den der. Det vil være helt vildt fedt. Okay, venner, nu er vi altså forholdsvis tæt på at have tjent 10 millioner. Men vi er også forholdsvis tæt på at være level 50, så jeg tænker, vi tager den sidste lille bid sammen her. Og så kan vi nemlig lukke op for vulkanen. Det bliver så fedt, jeg glæder mig helt meget til vulkanen. Det første, vi vil gøre her, det er at springe den der i luften. Hvis vi kunne det. Nå, nu sætter vi lige den her, ikke? Jeg er sikker på, at den kan hjælpe os lidt på vej. Så fjerner vi den der. Super smukt, ikke? Bygningen falder ikke. Vi har så lavet en flyvende bygning her. Det må man også sige. Det er altså også lidt af en præstation. Heldigvis kunne vi lige springe lidt i luften. Og så kan vi også springe helikopteren i luften deroppe, ikke? Det er vi sindssygt gode til. Bumme, lumme, lumme, lumme. Så er den her bane jo næsten smadret. Skal vi lige smadre bilen derovre også, ikke? Så tror jeg nemlig, vi har fået det hele der, ikke? Vi er nu level 50. Okay, inden vi går til vulkanen, så skal vi have den bedre backpack med. Så vi skal selvfølgelig lige smadre resten af det her level her. Super smukt, ikke? Vi er nødt til at have solgt så meget, så vi kan få alle pointene i hus, ikke? Altså, vi skal have alle 10 millioner i hus, ikke? Okay. Vi kan godt lige prøve at sælge. Har vi nok? Yes, vi har 10 millioner. Vi har 10 millioner. Ho. Det var ikke 10. Det var 15 millioner. Det var 15 millioner. Nå, det er der ikke noget at gøre ved. Nu tjekker vi simpelthen vulkanen. Jeg troede, det var 10. Af en eller anden årsag, jeg troede alle, det var 10. Men det, så er det det. Så må vi vente lidt med den, jo. Altså, det hedder så, hvis vi køber den til 15, og vi har købt den, så må vi købe Infinite Backpacken. Sådan gør vi det. Fordi nu kommer vi lidt til at springe sådan over alle de gode ting med den her Black Hole Pack. Og sådan er det jo. Men nu skal vi altså smadre en vulkan. Og hvis der er noget, jeg er god til, så er det det med vulkaner, fordi jeg har rent faktisk, det ved jeg ikke, jeg ved. Det kan være, det kommer som en overraskelse, men jeg har gået til vulkan, da jeg var lille. Og jeg ved, at vulkanen, der vil lige gå udenom lavaen her, den er åbenbart, den er ikke så varm. Jeg har min lavasko på i dag. Og hvis man lige kan komme det rigtige sted op på vulkanen, ikke? Placere på dem. Vi skal lige se, om vi kan finde det helt rigtige sted. Lad os se her. Yeah! Skal vi lige op af her, ikke? Vi prøver lige. Kan vi komme højere op på den her vulkan? Nogle gange kan det hjælpe, at man lige springer så lidt vej op på vulkanen. Jeg tænker, det er et svagt punkt, der er lige her. Det skal jeg bare huske. Det var et svagt punkt, der var lige der. Skal jeg se her. Prøv at se, hvor svagt det var på vulkanen der. Men, der er også et svagt punkt lige her. Nu skal jeg bare se. Nu skal jeg bare se her. Bumme, lumme, lumme, lumme. Der var 149.000 blokke. Og så kan man nemlig rende ind midt i vulkanen. Ikke? Det var lige præcis det, jeg vidste, man kunne. Ikke? Og lige præcis en bump der. Tag den der. vi har allerede vores backpack er allerede fyldt. Nice, mand. Hvor er det fedt. Okay. Hvad venner, hvis I kunne tænke jer at se mere Destruction Simulator, så kan I vise super dem. Vi har fyret et like og et kommentar, så tager vi nemlig noget mere vulkan level næste gang. Og det sidste level, og køber Infinite Backpacken. Oh, yeah, baby. Vi ses alle sammen. Hey.